Jeg har været i Italien i Toskana og synge julesange ja. I en dejlig varm område. Okay. Jeg tror, der var altså oppe, hvor Søren er, han er lidt 800 meter oppe i bjergene. Ja. Så det hjælper jo lidt på temperaturen. Okay. Men hvis vi kom ned til byen om aftenen skulle spise, så var det, okay. Var det varmt. Så var det varmt igen. Ja, okay. Det har været hedebølge dernede. Det var rigtig varmt. Har du en kommentar til Sørens skilsmisse, som vi har læst om? Du kendte jo sikkert kone. Hvad har jeg kommentar til? Til hans skilsmisse. Ja, det var altid trist. Ja. Ja, det er det. Og det var sket lige før vi kom derned. Så... Nå, var det det? Ja. Jamen, jeg kunne ikke lige... Jeg har ikke gennemskuet eller helt... Men det er jo altid trist, ja. Når man ja. Ikke kan fortsætte. Det giver jo altså på begge sider, at man er ked af det, ikke? Men... Ja, altså Søren var jo professionelt nok til at sige, at nu er jeg her, så nu skal vi jo synge, og nu skal vi gøre det, vi havde regnet med. Okay. Men selvfølgelig er ked af det på deres vegne, ikke? Ja. Det er altid ja. Trist. Ja, ja. Det er det. Efter mange år, ikke? Jo. Så hende er du vel også kendt. Jeg ved ikke, hun er ikke sanger og sådan noget. Nej. Altså, men det er mest Søren, vi jo har kendt altid. Ja, ja, ja. Så... Ja. Og det gik godt, var det hele med indspillingerne? Ja, det gjorde det. Altså, og var det nye sange, så altså, glæder mig til at høre? Der var nye sange, der var tre nye sange, ja. Og så var der nogle af de gamle sange. Og, ja. Så havde jeg taget tre nissehuer med i kufferten, bare nå. For om ikke andet for at sprede lidt julestemning ja, ja. Midt i varmen. Så stod vi i shorts okay. med nissehuer på. Ja. Altså mens under indspillingerne? Ja, ja. Det må have set sjovt ud. Ja. Har du billeder af det? Jeg ved faktisk ikke, om Søren han fik taget nogle billeder, men vi blev da lidt sjov med det. Ikke? Fordi, ja, ja. Og man ser jo også frygtelig ud, fordi hvor man sveder så sådan en nissehue på, var så hårdt, det lige, jeg ved ikke hvad. Var det 30 grader af skyggen eller sådan? Ja, det var der. Ja, men det gik alligevel, eller hvad? Ja, det gik alligevel. Det bliver spændende at se, og så skal I ud og optræde med det snarest, ikke? Ja, men vi skal ud og optræde med noget jul. Det skal til noget jul, ja. Det skal vi. Vi har nogle kirkekoncerter, og vi har også nogle andre optrædende, hvor vi er med Mikke Ples fra Nykøbing Falster, og så vores barnebarn Elias. Sådan var det, ja. Tusind tak, Hilda. Jeg vil ikke forstyrre længere.